Dette hænger også sammen med Holmes teori om anerkendelse, at det er menneskeligt at søge, og at pigerne er eksempler på, at når denne søgning på anerkendelse den ikke opnås, eller tilfredsstillelse i samfundsinstitutioner som skoler, så søges den andre steder. Der skabes altså nye sfærer, hvor det er andre værdier end for eksempel de boglige, der betyder noget og giver anerkendelse. Til slut så kan vi inddrage Siges teori om ontologisering, altså at mennesker har et behov for at finde mening i livet. Konkurrencestaten og præstationskulturen, den påvirker i mange tilfælde individerne til at tænke, at uddannelse, et stort netværk og konstant forbedring, det er det eneste meningsgivende i livet. Pigerne på Vestegnens hidtil fundne mening med livet er noget anderledes end dette, og her bliver det faktorer som fester, konstant solbrun hud og perfekt ydre, der giver mening. Hvorfor er præstationssamfundet så årsag til depression, stress og angst blandt unge? Der kan være mange årsager til, hvorfor flere og flere er den overbevisning, at præstationssamfundet i stigende grad er årsag til depression, stress og angst blandt unge. En af faktorerne, der peges på, er at forventningspresset og den sygelige stræben efter det perfekte. Unge forsøger på bedste vis at leve op til de normer og værdier, som samfundet tillægger dem, og som de tillægger sig selv. De vender altså så at sige konkurrencestaten og alt, hvad den indebærer indad, hvilket forårsager, at mange unge bliver mere indlukket, og i værste fald kan dette føre til depression. En anden årsag peger på, at kravet om at præstere og have succes ikke længere er noget, der er forbeholdt en lille elite, men at succes er blevet demokratiseret. Der peges altså på, at den accelererende præstationskultur både i uddannelsessystemet og i ungdomslivet generelt, som svar på, hvorfor en stigende gruppe af unge rammes af psykiske lidelser. Menneskesynet i konkurrencestaten og præstationssamfundet sætter individet i centrum og gør det i stigende grad til individets egen opgave og ansvar at opnå det gode liv. Dette kan for mange unge virke som en uoverskuelig og uhåndgribelig opgave og være årsag til psykiske lidelser. På mange måder er præstation blevet det individerne i det senmoderne samfunds eneste målestok, hvor perfektion, høje karakter og en planlagt fremtid sættes lige med det gode liv. Begreberne præstationssamfund og konkurrencestat er i deres simpelste forstand positive fænomener, som kan muliggøre en konstant forbedring af samfundets og dets individer, men meget tyder på, at målet om at blive en bedre udgave af sig selv og den konstante stræben efter det perfekte har medført en ekstrem belastning af nutidens individer og i særdeleshed de unge.